Og her er forleden, der kom Ole lige med et par jode og et hjul, hvor der har set seriøst bedre dage. Jeg ved ikke, om I kan se nipplerne der. Og det er mange af dem, der er skidt. Han vil høre efter, om jeg kunne skifte dem. Men det kan jeg måske godt, men det kræver bare lige, at der skal lige ryddes op først. Problemet er, at jeg kan ikke få dem af. Den sådan som den her for eksempel. Den er allerede gået. Hernede, der er der en kærv. Men, så jeg ved ikke, om I kan se det på videoen, men selve nipplen går op igennem. Eller med en går op igennem nipplen. Så jeg bliver nødt til at lave en skruetrækker af en eller anden afart, hvor jeg har et hul igennem. Og der tænker jeg, nylig indkøbt dremel burde simpelthen være det helt ideelle værktøj. Så det er den, vi prøver. Og en donorskruetrækker og en engelsknipper. Det kunne gå godt, den her. Det eneste er vigtigt, det er, at vi kan få den ned igennem. Og det kan vi. Skal vi se. Skal vi have en lille skrab hernede. Og der tænker jeg, at jeg bruger på dem. Det tror jeg faktisk, det kommer til at... Jeg tror faktisk, det bliver helt godt, det her. Ah,
ikke helt endnu. Men... Jeg tror faktisk, det virker. Jeg har fundet den der i stykker. Det var den der. Og... Ja, når vi går lige imod. Ja. Prøv at se, om vi kan pointere at køre. Godt nok god fest dernede. Hvad så hvis vi lige prøver at klippe en i stykker, eller hvad hedder det, nippen i stykker. Så, nu er der ikke meget tilbage. Nu skal den altså give sig. Lidt tyndere nu. Nej, det lykkes simpelthen ikke. Ikke med den der. Prøv lige at se, at der er gået stykker her. Det er sgu fest. Jeg tror faktisk, det lykkes nu her med, ikke med dem med deres spone, men med de andre kan jeg lige nøjagtigt få lyst. Og jeg har lige skiftet en af dem, og det lykkes. Jeg skifter dem selvfølgelig ud til DT Swiss mæskenibler, så de ikke irriterer igen, men de sidder hårdt. Nu er det bare hele vejen rundt, og så må vi se dem, jeg ikke kan skifte, hvad jeg gør med dem. Om det bliver en, om det bliver destruktivt, eller hvad det gør. Men det tænker jeg nok. Det er sgu nok kun en vej. Og det er at få den, at få den klippet. Så de er... Men ny i.
messing, så holder de altså en hel del bedre. Og så når jeg lige har fået sat den her, så skal jeg lige vise jer tricks. Og det er tricks med S. Jeg har købt sådan en vældig ting ved Kina. Den er jeg faktisk vældig stolt af. Og det sidste, hvor vi så se, om det virker. Altså det kan Ole jo sige til mig nu, når han får jul igen, om det er lort eller hvad det er. Men i Kina, der sagde det virkede. Så en her. En. Tension gauge, spændingsmeter, hvor man simpelthen måler, hvor der er spænding der på en, og hvor hårdt den er spændt op. Og jeg kan se på nogle af de gamle, der er sat, de er spændt op til ca. 33. Så det er det mål, vi skal køre efter. Jeg skal lige prøve at give den her et par omgange mere her. Så. Igen. 33. Bum. Den er smart. Vi fortsætter ufortrødent. Shit, der er langt meget rundt. Jeg har næsten sådan en gammel lefty gaffel til at kunne sætte sådan nogle her op i. Det er sgu ikke sådan lige til at stå med. Det er heller ikke alt, som det overgiver sig lige nemt. Lad os se, hvad der sker. Jeg tror næste skal det er en lille boremaskine, men en bit på, der passer til det her. Det er godt nok langt. Endnu en. Jeg tror bare, vi kører videre, hvor jeg lægger lidt underlæg på. Det bliver lidt kedeligt at blive ved med at stå og finde på noget nyt at sige om hver eneste ege, man skifter. Så. Det går nok også.
det var i aften.